YouTube siger, jeg er helt alene på en server, og det kan være, der kommer nogen ind, men yes. Gud fader bevares. Er du sikker? Jeg ser YouTube. Hold det også med en bog i hånden. Jeg læser! Okay. Ej, vi tager gas på jer. Ja. Det er min ven Johan. Der gik min skål i stykker. Det her er min ven Johan, som er lidt tosset i og gak i hovedet, men han er okay. Alt efter alt. Og vi er i gang med at lave sådan lidt hister her. Vi vil have tænkt os Energy Collector er bandet fra den her server, Johan. Ja, det gør ikke noget. Jeg mente... Energy... Ja, det er Energy Collector. Godt. Sådan lige meget. Fordi vi har vi behøver bare en Energy Condenser. Det prøver vi bare ting i. Ja. Jeg sætter lige home på den her ø. Sæt. Ikke her vi skal bo. Jo. Nej. Jo. Vi skal bo på havet jo. Jeg skal lige så godt dø nu. Nej, du har jo mange ting på dig. Ja, jeg dræber mig. Så får du tingene tilbage. For jeg har ikke nok plads. Har du noget træ? Nej, vent lidt. Jeg laver selv en kiste, jeg putter det i. Energy-kondenseren er spændet. Er du sikker på, at der stod det? Ja. Yes, NT. Det håber jeg ikke. I chatten. Jeg kigger lige så snart, jeg har lavet den her kiste til alle de der ting. Okay, hvor stod det? Isn't banned. Er ikke bandet. Har du lavet en kiste? Ja, og putter den. Put. Ejer du lige området her først nu? Nu er ikke hjemme forleden dag, det var forbudt. Ja, jeg er ikke noget området, men jeg laver lige en faction. Hvad siger du? Hvad skal vores faction hedde? Gamer? Bro Gamers. Og det stinker. Man skal bruge penge til det. Okay. Så holder du bare øje med det indtil videre. Hvad skal jeg nu bruge? Hvad skal man nu trykke på at sende penge til dig? Det kan være, jeg har... Pay. Ja, og så mit navn, og så det amount, du vil sende. M-O-N-E-Y. Money. Jeg har 0 kroner. 0 kroner, det var ikke så godt. Jeg skal lige blive slået ihjel. Vil du lige slå mig ihjel? Tak. Min ven slog mig ihjel. Hvor er penge? Ved spawn. Så må de finde det der. Ja, de delte cobblestone ud ved spawn. Du trykker bare back. Eller du trykker bare TP, mener. Nej, jeg er her nu. Er du? Ja. Tager du lige dine ting i? Au! Jeg skal nok holde kullet. For jeg har fundet et sted herinde, hvor der også var kul. Jeg laver lidt svær. Sådan til at jeg kan forsvare mig. Jeg har cobblestone. Kom nu. Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde 3 på mig i forvejen. Det var lige til mig, så undskyld lige 2 sekunder. Det må jeg undskylde. Hvem skriver? Jeg kigger lige på Skype. Tube. Nå, Tube. Tube. Ja. Hvad skriver han? Han skal bare lige hey. Ja, okay. Og forresten YouTube, grunden til, at I kan høre ham, er ikke fordi han er sammen med mig. Det er fordi vi har Skype. Det ved de jo godt. Ja, det er ikke sikkert, Johan. Det kunne være, at de troede det. Så det var det omvendte. Jeg vil vote. Så jeg står lige stille, YouTube. Ja, de kan kun se min ticket. De kan ikke se, hvad jeg laver herinde.
jeg har ikke fået gjort noget i den. Fordi det første skole, den ved jeg ikke, den kan hvad? Kom så, vote. Bish. Break. Kan vi vote? Sådan der. 8 hvad er det? Transformer upgrade. Wee. Kig. Jeg kan ikke... Det er fordi Tuba han skrev til mig. Hvad kan de bruges til? De kan ikke bruges til en skid. Måske skal man højreklikke på en transformer, så opgraderer den sig. Måske er det det. Ja, det er sikkert det. Så skal jeg bruge nogle flere. Enormer. 500. Så. Har du taget alle tingene dernede? Nej, du har ikke taget kisten, Esben, og crafting tablen. Nej, jeg har 14 kår nu. Hver gang man voter, får man noget andet. Haha. Esben, Ja. kommer du lige herned til mig? Der, du må lige holde den her. Bare smid alt det jord, du har på mig til mig. Så får du alle de ting, som jeg ikke skal bruge. Måske ville det være bedre, hvis du smed dem hen imod mig. Var det det hele? Ja. Jeg har 14 cover. Jeg har også noget kul. Jeg mener, at jeg har 14 cover, og det er ikke over. Hvad får jeg næste gang, jeg voter med den anden ting? Johan, jeg vil gerne finde ud af, hvad den tredje og sidste vote er. Hvad giver den? Det vil jeg finde ud af. Hvad gav den? 2 hjerner? Eller hvad? Gav den overhovedet noget? Havde vi i forvejen 2 hjerner? Ja, gør jeg da. Fik jeg overhovedet noget på den der? Mærkeligt. Nå. Men hvor lang tid er der tilbage, at jeg kan optage? Hvor meget er det gået til optage? Der er gået 8 minutter og sådan noget, så vi må nok snart sige farvel og optage en næste scene. Fordi vi kan jo bare optage og klippe det sammen. Så Ja, det vi virkelig har noget ordentligt grej lige nu. ja, så Det må jeg undskylde. gutter, vi må desværre lige om lidt gå ind i gudinder. den næste scene. Lige om lidt. Om 2 minutter eller sådan noget. 2 sekunder. 2 minutter, fordi det er 8 minutter, der er gået cirka. Så vi kan godt lige bruge det sidste tid, der er på den her optagelse. Men vi kommer tilbage om, vi står når den stopper, så fryser vi, og så starter Esben. Igen. Han hedder Esben, og jeg hedder Johan, hvis I vil gerne vil lige vide det. Jeg har fortalt det på min kanal, Johan. Jeg har jo lige lavet den. Jamen, har du ikke hørt os om vores rigtige navne? Ja, jeg har skrevet, det er vores rigtige navn. Nej, ikke dem her. Ikke Skeleton Mads Og og jeg Johan. har sagt Esben og Johan derinde. Man får det at vide. Men til Esben, kan du ikke lige lave en båd til os? Hvad? Der er 1 minut tilbage af det her. Tror du, vi kan nå det på CD? Nej, så vi laver også lidt offline, for vi skal altså også kunne nå at finde et sted, hvor vi kan bo. Ja, selvfølgelig. Så vi finder lidt steder, og så begynder vi at bygge der. Yep. Hvis Gutter på YouTube, så når den stopper, så er det ikke sikkert, at vi begynder det samme sted.